Først vil jeg sige det her med at stå sidst lørdag aften, der er ligesom det, der sidder længst væk fra hovedbordet til det runde fødselsdag, det er nu, hvor kontotoget lige er blevet væk til, og ham det er også lige plads til. Jeg ved ikke, om det er sådan, det er tilfældet. Men jeg skal sige, jeg har ikke tidligere været spurgt, om jeg vil komme ud og fortælle nogle ting, så det er første gang for mig, at jeg skal i hvert fald stå foran nogen med håndboldkundskaber og skulle fortælle om, hvad vi har gjort og ting. Så jeg har sådan en lille manus, og jeg vil rigtig, rigtig gerne, at I stiller spørgsmål undervejs, hvis det må være. Patrick, især dig. Og det her med træneren imellem, nu har jeg så muligheden, og inden jeg lige går i gang, så bliver jeg nødt til at sige, jeg synes, kollegialitet i træneren imellem Danmark, det er næsten ikke eksisterende. Og derfor har jeg sådan ligesom med arbejde, klubben, med spillere, hvis der er noget, at du gør dig bedre, der er noget, du heller vil høre dig om, eller et eller andet, så vil jeg rigtig, rigtig gerne have dig i feedback, som sagt, det er første gang. Så hvis det nu skulle være sådan, at jeg skulle fortælle noget i en anden sammenhæng på et andet tidspunkt, så I vil jo ikke komme og sige, at bare for at sige noget, men hvis man har et eller andet, så kan man ikke lige spørge om det, så vil jeg rigtig gerne høre på det bagefter. Jeg er 73 år gammel. Jeg har været til Tysk Hofbro siden dansen til Tysk Hofbro i år 2000. Mand ansat mig, han sidder der. Til Daniel Lille A-hold. Det var ikke helt enige om, at det var der, jeg skulle starte. Men der var sådan, at det var godt at starte nedefra og lære klubben at kende. Og det er jeg rigtig glad for i dag. Dengang jeg var knap så tilfreds med det. Og jeg så har haft ansvaret siden 2005, og jeg vil sådan på små 40 minutter prøve at fortælle, hvad det har gjort, og hvad det er, der er sket over den her periode. Jeg vil også lige starte med at fortælle bare lidt kort om, hvad det er, jeg har baggrund. Det er fordi, jeg kommer ind på noget fysisk, og har været beskyldt for at sådan lidt nørdet omkring det fysiske, og det er måske sammen med, at jeg har en fysioterapeut uddannelse, jeg har en bachelor i idræt, og jeg har taget den norske elitetræner uddannelse, og så har de her DHF-ting med ind over. Men det er sådan, måske derfor, jeg kan vise lidt. Sådan den her resultat, tror jeg, det er ikke fordi, jeg skal komme igennem, men jeg tager sådan lige det historiske forløb over, hvad der er sket. Det første år, hvor Jensen og jeg er trænet sammen i Holstebro, overtog vi et hold, som var velfungerende og sammenspillet, og blev rykket op over et. Det var jo ikke sket så meget baggrunden. Det vi kom med, det var, tror jeg, var den trup, der var sammensat dengang. Det vil sige, at det første, der har været starten på den rejse, vi havde igennem, det var sæsonen 06-07, der rykkede vi ned fra ligaen. Vi fik 2 point. Og det vi ikke fik i point, det fik vi eddermame i lærerpenge for at finde ud af, hvad det vil sige, hvad det var, der krævede at begå sig efter række. Det var måske den stærkeste liga nogensinde, der har været. Og jeg tror, at vi havde en lille smule score på, jeg ved ikke, 250 mål eller sådan noget. Tæt på, vi tabte kæmpe stort næsten hver eneste gang. Da vi rykkede op til ligaen her, der var vi godt klar over, at det blev svært. Og der fik vi nogle folk indover, som skulle hjælpe os i forhold til at lave et værdisæt. De skulle være med til at sørge for, at det vi ikke fik i pointen, det kunne ses, hvorfor det var, vi spillede med håndbold. Vi fik lavet alle de her Garuda-profiler. Vi skulle nu være ligaer, så vi skulle gøre ligesom alle de andre klubber. Vi havde nogle regler for det ene og nogle regler for det andet, så skulle man gøre sådan der og sådan der, som vi troede. Det var det, der skulle til. Jeg har lidt det her med kollegialitet for mange år. Det år, hvor jeg også går med på symposiet og kommer ned, og jeg skal sidde så i danske mester og så videre, og du bare hører, de der to gutter der, de aner overhovedet ikke klar for, hvad det er, de går ind til, og slet ikke med det hold. Og jeg synes ikke, vi er ret gode til at dele erfaring og hjælpe med at udvikle i fællesskab. Og nu er det ikke så sat hjælp, men inden jeg tog fra det symposium, så sagde han ikke til mig, hvor nu kan det være, at det er derfor, at han kalder ham gamle surmand.
skal jeg kunne sige, men der er ikke sådan, prøv at høre, der er én i den her branche, du stoler på, og det er dig selv. Du skal sgu ikke stole på nogen af de andre. Og det synes jeg faktisk, at jeg er lige smule af. Det, der gik på den gang, det var, vi spiller det her, der er mye med håndbold, bare med presspil. Det gik ikke over det på. Så det år, der hentede det, og vi spiller ind, og det var nogen, der skulle kunne skyde, og vi forsøgte at lave en lille smule om, og det var i hvert fald en af de største lærepenge, eller lærersæt, vi fik der. Det var lige at ændre de her ting, vi spillede i forhold til det, vi egentlig gerne ville. Det går overhovedet for større. På så kort tid, og det her med at vende sig til, og gå fra første to års liga, det krævede, det var mere end det, man kunne træne sig til, hvis man havde prøvet. Ud fra det, da vi bare rykket ned igen, så satte jeg selv, og vi lavede et salgårdsplan, se hvordan er det så, vi skal gøre ting. Vi skal finde nogle gode spillere, og så må vi tage to eller tre år og rykke op igen, men så skal vi kunne blive der med de her spillere. Og der er mange, der har spurgt mig siden, hvordan vi gjorde det, der var en kæmpe fordel dengang. De spillere, som vi gik ud og hentede, en Sandra Toft, en Christina Christiansen, de var ikke i nærheden af deres interessante for ligaklubberne, og dog, det passer, de vil godt have dem til deres yndlingehold. Hvis man kigger på det i dag, de største andenårs- og mandenspillere, de er i ligaklubberne, de første personsklubberne på nuværende tidspunkt, næsten alle sammen. Så den del var noget nemmere dengang. En ny gruppe, en ny jordstorterer, nogle af de spillere, som kom ind i den her periode. Det vil sige, der var det væsentlige i vores opbygning af dem, det var, at det her værdigrundlag, som vi havde fået lavet med de folk her, som var indover, af det, som der står her, det er ikke sådan, at vi har store plakater hængende med det, men jo spillerne selv er lavet. Og alle spillere, der kom til klubben sidenhen, er blevet bekendt med de ting her, som kalder hjørnestenen, og ved, hvad hver enkelt del af det står for. Og så tager vi den frem en gang med, og vi gør det rigtig, rigtig godt, og vi ser, at nogle af de her parametre lykkes, og når det går rigtig skidt, så må vi også minde om, at det er den vej. Det var det, vi egentlig beholdte af alt det arbejde, der var lavet i den sæson i Ligaen, resten fjernet. Fordi vi oplevede, at det tog fokus alt det, vi skulle udenom ham, for at nu at skulle være ligeholdt. Det fjernede fokus på spillet, og vi havde ikke... vi brugte ikke ressourcer nok på det, der foregik på banen. Så den del, vi fjernede, vi gjorde alle de her regler, alle de her setup, vi havde, væk med det hele. Det blev til, du skal egentlig se, hvad der er bedst muligt i den givne situation, og det er tvivl, som du spørger. Der er ingen regler, Niels og Helle bestemmer. Og det blev sådan starten på det, at det var spillerne, der skulle være med til at tage et kæmpe ansvar. Men med udgangspunkt i det her. Hvis det er ham lige, han sagde. De to år efter nedrykningen, der fik vi så den første person, det var mindre væsentligt i den del, men året efter, hvor vi fik oprykningen til ligaen, det her siger spillet her i landet, der begyndte vi at få implementeret noget af det, som jeg vil sige, at den måde, som vi spiller på i dag, med grundlag dengang. Jeg skal være ærlig om, at det, jeg synes, der er aller sværeste at træne, det er at finde ud af, hvordan man vil spille. Det er at finde spil, der passer til de spiltyper, man har. Og så er der nogen, der siger, hvorfor der er nogle spillere, der er under 1,60 stort set. Men i den periode der, folk, der kunne skyde, var ikke til at komme i nærheden af problemet. Der havde højt at skyde, ved at mærke. Så derfor blev det meget nogle mindre spillere. Og jeg vil sige, den største overgang herfra, første person til liga igen, der har vi gjort erfaringer fra sidst og vist, at vi skulle 100% være fast i de koncepter. Og de spillere, som vi fik ind til den her periode, var meget bevidst unge spillere, som vi troede, hvis vi kunne holde på et år siden, så havde vi chancen for at blive der. Og vi startede med et hold i en gennemsnitsalder på 8-21 år.
det år. Så den del med værdiimplementering, værdierne var de alle sammen kendte med, som opfordringsgivningens klare ønske og fejl, det var, at vi hentede de unge spillere ind, og så skulle de oplæres, altså tilpasse de yngste spillere til at passe ind i den måde, vi nu ville tænke andet på. Vi tog ind spillerne fra det, vi var, og sagde, det er det, vi bygger det op. Og derfor kom det til at tage lidt længere tid at få implementeret det, vi gerne altså at finde frem til det, vi gerne vil. Det er faktisk det, jeg synes, der er stadigvæk er allersvært. Det er 100% klar over, hvad er det, vi vil, og så få spillerne og bevidste omkring det. Så er det noget med professionalisering. Hvad er det egentlig, vi kræver? Jeg husker første gang, vi skulle til udekamp, og vi havde selv været ude med, så var der sodavand og vand i huset. Og hold da kæft, sodavand, så fik jeg op, men så gik det 3,5 liters faktisk, og kom lige ud fra. Så der er også nogle ting i forhold til, at man har nogle muligheder, og hvordan udløber man så det mest optimale. Og den overgang fra år 1 til år 2 blev, at fra værdiimplementering til, at det er spillernes spidskompetencer, der kommer i fokus. Fordi man kan se, at da hun kom til Holstebro, der var der en klar aftale, hvor ikke det var et læringsår, som jeg sagde før. Den her oplæring, hun skulle lære, hvad det vil sige at være med. Og der er selvfølgelig nogle ting for at kunne begå sig rent fysisk. Men det her med at tage en spiller med så specifikke kompetencer, som jeg synes, hun har, og så skal tilpasse et eller andet, det tror jeg faktisk ikke helt på. Men vi er nødt til at finde ud af, hvad det er, hun kan, og så bygge op omkring spilletyde som muligt, hvis man har noget ud af. Og det var det, vi lærte i overgangen fra år 1 til år 2, hvor vi genrykket op. Det var at sige, prøv her, det kan godt være, at hun har lavet mange fejl, men hun gav os også noget tempo, som gav nogle andre ting, og derfor har muligheden haft en kæmpe indflydelse på den måde, som vi spiller på i dag. Fordi vi valgte at sige, at hun skal spille, hun skal være det her. Så koster det måske nogle andre, men hun skulle bare være med. Det er lige hen over den der. 4 år tilbage, det tror jeg kommer ind på lidt senere, men fra at have prøvet det en enkelt gang og fundet ud af, hvad det var, det krævede, så da vi gik fra første division til liga her, hvor vi rykkede op en gang, der er vi 100% klar på, at den måde, vi har spillet på, den måde, vi har betinget an på, det skulle vi bare forsøge at gøre endnu bedre, men vi holdt 100% fast i de ting, vi har gjort. Vi ændrede ingenting. Og vi hentede egentlig også kun 2 spillere ind, og det var en af de ting, som igen, hvor jeg kæmper godt i liga, uden at få tilført en million eller 2, og så er ud, så har man ingen chance for at blive der. Vi fik Anne T. Østergaard til, og Midtjylland, der var siddet et år på bænken, og så hentede vi Tove Ses fra Esborgs, hvor hun havde spillet lidt flot, og hun skulle så være højre bak. Og det lykkedes hun så overleve og blive nummer 8 det år. Og det jeg synes, der er altså, det store skridt, det er, at det blev en talent udvikling via den enkelte spidskompetence, og det er egentlig også sådan, at vi gerne vil gøre ting i dag, det er, at de spillere, vi får ind, nu er vi nok lidt mere specifikke, når vi forsøger at skabe spillere, men at man ikke at sige, hvor jeg mulig, hun er ekstremt hurtig, hun er god på sit tempo, synes til sin bevægelighed, jamen så er det det spil, vi gør, og så vælger vi at arbejde med lige præcis sine spidskompetencer for at kunne gøre hende bedre. Så har vi selvfølgelig helt længe haft den her mulighed for at være til at skyde. I og for sig, så vil jeg sige, det vigtigste var egentlig at få hende lært og gøre brug af den skudtrussel, hun har. Fordi så må hun se, at det også kan virke på hendes felter. Og jeg har først fået implementeret den skudtrussel på hendes hurtige bevægelser, så bliver der faktisk også højere grad plads til at skyde. Det lyder sådan en lille smule om det, men det er faktisk sådan, at det har været. Og så blev det så, at det her skridt, og det vil sige, at jeg egentlig også sagde i debatten i går, dem der er tidlig færdige, de har også mulighed for at bygge rigtig godt op til den næste sæson. Og det var den overgang fra første division til ligaen, hvor vi har rykket os klart mest på fysisk,
Vi rykkede op 5. marts, tror jeg. Havde en enkelt kamp mere, og så havde vi fra 5. marts og ind til turneringen i gang den 5. september til at spille fysisk. Og noget af det, som vi kiggede på, det var, at vi var gode til at, synes vi selv, blive kontrakt i første division. Dog skal jeg sige, at det år, der var vi forsvarsmæssigt rigtig, rigtig godt kørende i første division, og det var det hold, der var færre skole ind. Vi scorede ikke specielt mange flere end nogle af de andre, men det var så nok til. Så det vi kiggede på, det er at sige, at hvis vi skal holde fast i den her stil, så skal vi fysisk kunne optimere ting. Og så den her med, for at få alle til at trække ind i samme retning, så bliver vi nødt til at være ret klare i forhold til, hvad er det, den enkelte spiller skal være skarp på. Altså en lille tilpasning til spillet. Og det sige, som vi har haft, der kom ind på det tidspunkt, de fleste af jer kender på deres teamsystem sandsynligvis, der fik vi sine to systemer ind, hvor vi kunne gøre det, bevidstgøre alle spillerne om, hvor de lå henne til hver tid i forhold til det, de lavede. Jeg kommer lige mere ind på det. Vi begyndte at være meget mere specifikke omkring den individuelle fysiske træning. Det havde tidligere været sådan, at vi kørte en sæsonplan, og vi fik godt nok varieret på ham i forhold til, hvor vi var inde på sæsonen. Men det gik fra, at det var højt programmet til, at det var individuelt fysisk. Og så den her med at stille op for spillerne, hvad var det krævet, at vi havde. Vi har nogle spillere, som skal man komme ind på nogle af dem lidt senere, men en Mulle og en Sander, som havde et mål, det var, at de skulle have altså spillere. Og få dem bevidstgjort om, hvad det var, det krævede, og der var ingen tvivl om, at enten havde jeg låst det styrke i gælden, der vi var inde, eller også så havde det bare ikke været, at det var primært på det fysiske. Styrkemæssigt, hvis vi flytter, så skulle vi se, om ikke vi kunne hæve intensiteten, altså højere tempo på vores spil. Og så står Peter Kramer her, og det vil jeg sige, at Peter har en kæmpe andel i det, der er sket. Han er vanvittigt dygtig til at rette de her individuelle ting til. Og det er jo sådan, at når Peter fortæller det, så er jeg den kedelige, skuespræget og firkantede person. Og han er den bløde runde, som justerer med få ting. Og det er nok tæt på sandheden, så det har været rigtig, rigtig godt for os, at Peter kom med ind der, for han kunne flytte på de der små ting. Så den del af det, jeg vil sige, træningsmiljøet, vi vil være dem, der var i bedste form. Og det er sådan rimelig dem, der er indlægget. Problemet er, at hvis du skal have den bedste grundform, og du skal have spillet den højeste intensitet, så bliver du nødt til at starte et sted. Og jeg ved godt, at det med at være alle de her fysiske, at vi skal ikke lave det tyske udenrigstræning osv. Men det kan jeg sige, det er det, vi har gjort. Det har været mange, lange, lange, lange løb, før vi turde bringe flere lag på. Og så forsøge at gøre det rigtig, rigtig specifikt med atlettræning. Det vil sige, at vi har dem, der skulle være strenge, og vi har fat i højdespringere og længdespringere i forhold til at træne specifikt på det. Jeg har haft nogen, der skulle kunne skyde hårdere, da vi har fat i skydekaster for at få trænet deres pauser, så de skyder deres skyder, når de er i gang med det. Men at forsøge at gøre det så specifikt som muligt. Og jeg vil egentlig sige, at der er uden, at han ringer og spurgte, hvad det her skulle gerne være. Det skulle gerne være indgangsrelateret, som Norge fortæller. Og det er ikke sådan, at jeg får over det, både som ringer som Norge på, men det er absolut ikke vores indgangsspil, som jeg synes har løftet os derhen, hvor vi er i dag. Men det, at vi har flyttet os fysisk, og pulstræningen, det bedste eksempel, jeg kan give, det er, at vi har målet med grønne spillere i alle vores træningskampe. Og så gør vi det, at i de perioder, hvor de spiller, tager vi gennemsnittet af alt den puls, som de har. Og jeg vil sige, for de fleste, det ligger det mellem 89-91% af deres maksimum, når de er på banen. Og så gjorde vi det i den periode, vi havde det her lange træk, at minimum to gange ugen, der forsøgte vi at løbe 10 ind ved bold, hvor de skulle ligge højere end 91% af maks.
Og den samme måde, når man får lidt data ind i det her system, så kan man se, hvor belastet det er samlet. Og hvis ikke, at belastningen er nok, så skal du bare løbe af, så er det belastet på samme måde. På den måde får vi også ud af, at når vi brugte det ofte, eller hver træning, både om vi styrketræner, vi løbetræner, de sov så larme systemer, også for at vi kunne se det. Men når vi kunne se på de samme intervaller, at spillerne ikke ville falde, så er det tid til, at vi var ved at være i overtræning, og så fik de egentlig fri eller kigge ud. Jeg vil sige, at det kunne vi godt huske her, men de fleste af jer løber, det kalder Barcelona og tysker, kontra tur og tur. Det er en af måderne, der gør det på, og nu er vi så heldig, at vi har en stor publikskærm, og så står deres navn og deres pulser til deroppe i procent af max, og så kan de selv skrive op til, at de laver dem. Og det holder de stadigvæk fast i vores opdrag, at vi skal ikke lidt højere. Det er selvfølgelig et problem, at vi får nye spillere ind, men de fleste kender deres max-puls, og de fleste har egentlig også haser på, at deres kamp-puls er på diverse værelser. Og så forsøger vi bare hele tiden. Det har så også været vores tilgang til at mindske antallet af tekniske fejl. Men vi må have mere end en katastrofe, når vi kan lave 17 fejl på en kamp. Men jeg synes, det er klart, det er en del af spillet. Vi har så valgt at sige, at når vi kan træne med bolden og spille, om vi spiller til to mål, når vi løber kontra en tur, eller hvad det end er, vi laver i halv, så hvis vi kan lave det på et højere procentuelt niveau af deres maxpuls, end det vi har set, vi har spillet i kampen, så giver det noget overskud i kampen. Og om det er intervalltræning, intervalltræning faktisk, så har gjort vi brug af det. Og snart så spillerne, det var overvågning, og de havde lavet hjemme, og alt hvad de ellers lavede, så de kunne styre det her med deres puls. Men de har bare været redskab til, at de i dag, når jeg spørger spillerne, det her pulstræning med bolden i halen, det er det, der føler os aller mest. For vi har hele tiden været bevidst om vi har flere ressourcer på hold, eller vi har leveret nok til træning i forhold til der, vi skal være til kampen. Så har vi selvfølgelig forsøgt at udvikle lidt på det, fordi at, vi kan jo ikke træne sådan her i halen hele tiden, men og det er faktisk lykkeligt os at have en spiller på 97%, eller 95% af hendes maxpuls i gennemsnitlig over en time og 5 minutter. Og det kommer aldrig til en hånd. Så det handler noget om at lægge os 2,2 km, løbe 1,1 km, og så gør vi kontinuerligt en time og 5 minutter. Det er en af tingene. Og det fede ved det er, at det her træning, det der vi faktisk efterspørger, hvis jeg har vores opdrag i gang, vi kan bruge et cykel og løbe, hvis vi kan. Der er de to, vi skal nå til. Nogle spørgsmål for os om det her? Nej. Og jeg har lige en enkelt. Hvad er lige en stor fejl, da I prøvede at ændre rigtig meget det år, I rykkede op i ligaen? Sådan set lidt fra, hvor jeg nu lige befinder mig. Så tænker jeg, nu henter I et par store spillere, i hvert fald over 61 ind i jeres bagkæde. Hvad tænker du om det? Jamen det er jo det, der har været den plan i det her tempo, som vi har fået lagt ind. Det var, at hvis vi kunne lykkes at fastholde det og have skytter i spillet samtidig med, så ville vi blive slået endnu stærkere. Og det er jo egentlig det, der er tanken, at vi stadigvæk kan lade sig gøre. Kan holde med Susa, som kommer fra Hygo og i alle fald, kan begge to bevæge sig. Jeg er godt klar over, at han selvfølgelig også kunne blive udfordret på en eller anden måde med det hurtige spil. Og der kan jeg godt være, at man kunne gå på lige med nogle ting. Men tanken er at se, om vi kan holde fast i nakken sammen, og så implementere nogle skøn. Og det vil så sige, det er, man kan sige, nu har vi haft 4 år, og basen er sådan rimelig godt forandret. Så jeg er mere tryg ved at begynde at limpe på nogle ting nu, og begynde at ændre noget, uden at vi vidste, at det er nødvendigt. Dengang var forsvandt, det var fuldstændig. De sidste to sæsoner, sige, der har været det, som jeg synes, der har været en stor forskel for os i år. Det har været vores forsvarsspil, og jeg synes faktisk, at det var rigtig godt, det Jacob har lavet tidligere.
det er lige præcis den her problematik, vi har stået i. Ulle og Spedek med den ene tor, og til at starte med også Kukkenis Burgård og Spedek med den anden tor. Ikke fordi hun ikke fysisk kunne klare det, men for mange af de sikre på en gang, så han dækker hernede, så bliver man lidt forvirret. Så hvem var det, der skulle gå op, og hvad var det, som ud? Det der er to ting. Den sidste sæson, eller den sæson, vi lige gået, og den forrige sæson. Her, der havde vi en plan for, at vi skulle lave et forsvar, så det kunne lykkes for os at slå Viborg med Gladiver og Ringskov. Og man siger, det var det, vi gik all in på at ændre til den sæson. Men vores holdning til tingene har hele tiden været, at vi spiller alle kampe all in for at vinde. Og jeg har stor respekt for det passer, der er god til Sønderjyske. Nu kan han være enig eller uenig om det, vi har gjort. Men så har han firet ind på at tage fire kampe, og så har han været klar. Så har han firet ind på at tage fire kampe, og så har han været klar. Det tror jeg ikke, der har kunnet med spillerne her. Så vi gik all in, og her, der handlede en ting om, at vi skulle få den hver pris, bare på en synsfølge. Erfaringen var jo, at da sæsonen var gået, der vi i hvert fald ikke slået Viborg, vi tabte med 31 mål sammenlagt i semifinalen. Og vi løb sgu tør på kraften, så vi løb slutspillet. I modsætning til det, så gjorde vi det, at vi til 12-13 til et år, der valgte vi at sige, at hele efteråret, det er, vi troede, vi var rimelig sikre på at komme slutspillet. Så efteråret, der måtte vi gerne have smidt nogle point, og vi træner stenhårdt fysisk fra starten i juli, og helt ind til, at spillerne skal afsted til mesterskabet, og den der ikke skal til mesterskabet, de blev ved med at smage hårdt ind til 1. januar. Og det betød jo, at efter hjemmekampen, der kunne vi også skylde sig en time for at hente et pas. Vi har ikke fuldtidsprofessionelle spillere, vi har hentet en anden af det, men så kunne vi også skylde sig en time efter en kamp, og så sige, så vi hentet, vi havde lavet en situationstræning, og vi havde måske hentet et ekstra pas i løbet af ugen, så kunne vi godt give dem en halv fredag, og så kunne vi køre på igen. Så den solgte Lyby Skole, og jeg vil sige, i forhold altså, modsætning til året før, så var det først i den første EM-finale, jeg synes, vi blev tør for kræfter, hvor jeg kunne se, at der var forskel, der var nogen, vi ikke kunne løbe frem. Den her periode, og det er det, jeg synes, der er en af tingene omkring det, som er lykkedes for os, det er, at vi har lavet nogle regler, og jeg har lavet noget, der er gået de sidste år, som ikke går op og ned, stille og roligt i den samme retning, og så synes jeg nemmere at få lov til at arbejde videre. Men fra det forsvar, som vi satte i søen, og så kan I så sige, at man nu har rettet sig heller, det var kun med en skov, der skulle have styr på, og måske er Viborg lidt dårligt, men det forsvar, som vi egentlig gerne vil have opstå, det fik vi først opstå fra januar, det tog halvanden år at implementere. En anden del af det, som jeg sidder og oplever, en anden side af det nu, det er faktisk, at når man har trænet i store mængder og med intensitet, og får spillerne til at gå ned i intensitet, eller gå ned i mængden, men stadig lidt høj intensitet. Det kan godt være, at jeg flere har nogle forskellige typer, eller det er fordi, det er piger, hvis jeg ikke kan sige, men den her følelse af, at de ikke lavede det nok, da vi begynder at op på, at altså nu træner vi kun med høj intensitet to gange om ugen, og vi har kun kort og høj intensiv styrkeplads for at udnytte den her basis, som vi havde bygget op. Det har spillerne rigtig svært ved at forstå. Jeg vil sige, at jeg er kommet igennem en træningsdagbog, hvor vi havde lagt op til, at vi havde et rigtig hårdt træningsplads fredag. Det skulle være et rigtig hårdt træningsplads lørdag. Vi mødte så inden træning om lørdag, og lige ude og løb 10 km på løbebånd. Og sagde, prøv at det skulle nok ikke helt efter vores aftale, men eftersom man løb fra Råbestrup i 2 timer og en halv bagefter, og så på de alle spurgte i slutningen af træningen, og så havde det sindssygt godt om mandag, så var der ikke nogen grund til at være sådan specielt bekymret selvfølgelig, indtil jeg skulle træningsklare på, når jeg så, at på søndag havde løbet en halvmarsel.
Og det er helt klart anden side af det, at det, vi har fået træningsplan, at sige, vi er også blevet hjulpet af nogle ting. Vi har fået en ny arena, hvor vi har det hele samlet et sted. Der er blevet en super træningskultur, og de spillere, der kommer ind, kan jo bare følge trop på nogle af de andre. Men og begrænse dem igen, det synes jeg faktisk er rigtig, rigtig svært. Jeg vil sige, jeg har aldrig haft en spiller, der er så træningsvillig som Lisboa. Aldrig haft en spiller, der hele tiden går, hvad kan jeg lave morgen? Kan jeg nå noget i morgen efter det? Hvis nu jeg står op, så kommer jeg fra en lokal og træner med en uge, så kan jeg lave noget omkring middagstil, så kan jeg lave noget hvile, og så kan jeg godt være med her i næste dag. Ja, men er du klar over, at sæsonen er først slut på det her tidspunkt? Det kan være rigtig, rigtig svært at forklare de her spillere, når de før de har prøvet det. Vi nåede heller ikke engang til tidsspillet i gang for at lyse med sig og sagde, jeg skulle blive det håndboldstræk. Det har aldrig nogen siden prøvet før. Det tror jeg, de skal erfare. Og det samme med en Mulle, som jo, jeg kan sgu også sige, at hende er løbet valgvarsen også. Og er meget, meget svært at købe. Altså, vi har videoovervågning i vores støvrum nu. Det er ikke kun for at se, at de ikke kunne være, men hun kan bare gå ud og løbe sår. Altså, men det er lidt den her med, at så kan man brænde ud på et eller andet tidspunkt. Vi har, i stedet for at bruge alle de her coaching ting, som jeg rigtig gerne vil have tilknyttet, så har vi været gået rigtig meget op i, at vi gerne måtte være forskellige. Vi har gjort rigtig meget op i og i talesæt de ting, som andre har sagt om os, og de påmindelser, som sådan har fået fra omverdenen, for at de skal også bruge dem som en motivationsfaktor. Det er det, der er lidt af, at vi ikke har vi holder ikke igen. Til to dage, hvor det bliver så meget andre lige med og den her med at rykke op, der er muligt at sætte dig godt til, de store talenter, men det er nok ikke stort til at blive ligaspillere. Da André Nørgaard kom til, så er det mange historier, og han var en dronning, og var i hvert fald ikke en holdspiller. Og da lød han der, så sagde han en holdspiller. Men afholdt det vel ikke 3 år siden, at Bylden stod hernede og sagde, så fed og utrænende spiller, hun kom aldrig nogensinde på mit landshold. Men han håbede, at han var i form for sig. Hun tabte 14 kilo på 9 måneder. Og den her med at give dig lidt naturligt, det er godt, at I kan sige, at det ser stadigvæk sådan ud, men det skulle være langt bedre, at det var så stort. Så det her med at være tur og gøre ting en lille smule anderledes, det er faktisk noget, vi tilstræber. Om det er noget, vi sætter video på, og det er ikke fordi, vi ændrer noget, men bare prøver at se, at vi vil gerne gøre det hele tiden en lille smule anderledes for at motivere os til det. Og den her med at lave sandsynlighed ud af fordomme, der efter gør til sandhed, og vi slås en periode med det her med. Når vi spillede i sin tid, når vi spillede mod Jakob og Viborg, det er ikke måske nogen, der er opmærksom. Hver gang vi spillede mod Viborg, så sad vi og spillede helt nede på baggrunden, hver gang vi skulle fremme. Så sad de samlet derude, så sad de kiggede ind i de store stjerner, der fulgte det hele med den her. De troede ikke mere på din flugt. Og det er godt, at det var reelt, det var urealistisk osv. Men hvis troen ikke var, så kan det overhovedet ikke lade sig gøre. Så det har vi brugt en del tid på at sige, hvad er det bevidste af spillerne om, hvad er det, der skal til for at tænke på muligt. Og så en anden ting, det som har fyldt en del, det er den her med den fede kat. Katten er blevet for fed til at fange hus, vi husker. Og det er fordi, vi synes, at vi vader i succes. Men tingene er hele tiden blevet bedre og bedre og bedre, jeg synes, vi har indflydet vores egne forventninger. Og det har vi brugt rigtig en hel tid på at snakke om, den her tilfredshed. Altså, hvis vi skal hele tiden flytte os, så skal der være nye mål, og man skal hele tiden forbi sulten. Og derfor har vi talt af de her ting, og vi er med at finde motivationstænden hos de spillere, der skal til. Med en baghold i sin tid, hun løb rundt og hygge sig i Roskilde, og jeg ved, at det første år, da hun kom, havde hun fået udløbet den her pulsmåler, som hun ser, og hun lavede hende over sommerferien.
Lige pludselig så var der spring, den stod sgu noget sjovt ud. Så fik jeg et kort hint om, at han havde været på Roskilde Festival, og så havde en kammerat, der løb rundt, og han havde for. Det fik vi jo en rigtig god snak om, hvad det var, der skulle til, for at vi var der kunne flytte sig på det. Og jeg synes, Mette har meget at lære omkring attityder, men hun har godt nok taget sig i den anden hånd og blevet en del af miljøet, og i dag er en af dem, som skubber på, for at de andre skal træne godt nok. Og den her med rummet til at være der, der er sammen med den, når vi snakker med spilleren, så peger der på billedet af Jørgen Jørgen. Første gang, jeg havde snakket med AG, jeg kendte AG lige tilbage. Du var på Asien med lillebror og fuldstændig i talentsalen, og der er ikke alt med. Men jeg synes simpelthen, det er så forfærdeligt på en håndbold med den her råb og skrin. Det er i hvert fald træls at spille mod som modstander. Det kan også godt være, at det første år i ligaen, at vi gik til pause foran 11-10, og hun havde 9 eller 10 på det tidspunkt. Ja, det er i hvert fald, jeg var træt af hende. Hun fylder ikke rigtig meget, men jeg kan bare sige, at når hun er på ens hold, så oplever man overhovedet ikke på den måde, at det slet ikke sikkert, at I har en oplevelse, men den her udstråling, det har man også, når man træner. Det har man også, når man træner styrkelsen. Altså, der er fuldstændig forventning. Jeg har ikke mødt mere professionelle spillere som træner, end hun er. Sandra og Mulk, de har været med hele vejen siden vi rykkede ned efter første gang i ligaen. Og de har faktisk fået rigtig, rigtig stor indflydelse på den måde, vi spiller på. Sandra er sindssygt god i gang, så Mulk er super hurtig og vil gerne kontraspillet. Og derfor kan vi sige, at det bliver lidt bygget op omkring dem. Og de her spidskompetencer, som hver af spillerne har, har vi forsøgt at sætte i spil og lave et koncept omkring. Og det er den tilbagemelding, som jeg egentlig har fået fra pigerne nu her efter vores seneste evaluering, at det er det, de synes, der er godt, det er, at de får lov hver især at blive ind, og man får lov til at være den, som man er. Og hvis ikke det fysiske koncept hos os har været på plads, at vi synes, vi havde træningsmiljøet, hvor vi skruede på, og vi også havde selvfølgelig forventet, om at vi var klar til, så skulle vi aldrig have haft det. Men vi var rimelig sikre på, at det her miljø, som vi havde fået bygget op, der kunne vi godt få hende ind i, og så at flytte hende. Og det er jo, altså, når jeg har fortalt tidligere på dagen, at jeg havde til rådighed, og man godt have en højere bak, kan det blive glasvis, det ville sgu være rigtig, rigtig fedt. Det er jo livligt ting, jeg sagde, at jeg ikke kunne tænke mig at prøve det. Men jeg vil også sige, at en lige så stor tilfredsstillelse, det er at få nogle spillere ind, og så se dem vokse i miljøet. En af de gode spillere der, synes jeg, det har været Thorey, og sidste han spillede højre for. Der kom til for 2 år siden, hvor mange steder spillede en stærk, der stadig havde kontrakt med vores. Og skulle egentlig bare ind og spille. Og jeg har set, at der er flere af nævnerne, som kandidat til årets højre for. Eller en Stine Andersen, som har ikke spillet mange ting i kampe, men godt. Hun scorede altså et afgørende mål på min mæs. Det var bare fordi, jeg havde glemt, at Thorey havde sat den på bænk, at hun fik af afslutning på år, men om igen, så scorede hun. Så. Så jeg tror, mange af de ting, det er for os, der har gjort, det er dels, at der har været noget kontinuitet, der har været noget tålmodighed omkring tingene. Den givet stabilitet, som sådan der er skabt udvikling. Og så vil jeg sige, at vi har stjålet med arm og ben. Vi har været rigtig, rigtig nysgerrige. Jeg ved godt, det er ikke helt færdigt arbejdet nu, men vi har fået en indgangsvinkel til en del af atletiktrænere, som har gode udviklinger og sådan på deres sind, ikke? Som vi har arbejdet med at lave et netværksgruppe med på deres ansat i december måned. Så jeg håber, at der er nogen af jer, der sidder lige og sidder ned og ser på, hvis det falder på plads. For at finde ud af, hvordan vi hele tiden kan flytte på det her fysisk. Det er klart, at vi kan godt udvikle vores spilkoncept, og vi vil også gerne implementere nogle større spillere ud, men vi holder 100% fast i det, vi har udviklet indtil nu. Det kommer vi ikke til at lige tage det op. Så vi synes, at vi har skabt vores egen stil, men vi har stået en ramme ben, vi skal være i. Det der er
altså, der er jo ikke en øvelse, jeg ikke havde før tidligere, at jeg ikke kommer så meget til nu. Så det synes jeg er rigtig, rigtig fedt, at man kan hente sådan her. Og så vil jeg også nødt til at være ærlig at sige, at hvis ikke der var kommet den her finanskrise, og alle andre skulle skalle i deres to år, selv på hvad vi spiller, og vi havde kontrakt, og vi skulle gå ned i løn osv., så tror jeg ikke, at det var løs for os. Jeg er ked af det at sige, at vi gør det samme. Selvfølgelig vil vi bare gøre det alligevel, men da de andre skulle gå ned, der havde vi en mulighed for at holde ind. Fordi stadigvæk fordelingen er sådan, at man tror, at 70% kommer til herren, 30% ligger på damerne. Så det betød ikke så meget for os, at der skulle skæres lidt i tiden. Det er stadig sådan. Ja, nogle spørgsmål til noget af det her. Det her, det skulle tage lidt længere tid, fordi jeg har tænkt på det, som jeg har tænkt på at løbe. Jeg har tænkt her omkring det her med talentudvikling og selvværd, og det vil jeg rigtig gerne have kommentar på, hvis der er nogen, der har oplevet det anderledes, eller ikke er enige. Jeg tror, i rolle som træner, det handler langt mindre om, hvad jeg kan, og langt mere om, hvem jeg er som person. Ja, det har i hvert fald større betydning, hvordan jeg er, og hvem jeg er, end hvad det er, jeg kan som træner, i forhold til at ramme mine spillere. Så jeg tror, at man skal være den, der skal agere med takstop, så handler det om selvforløbelse. Og det er jo, rigtig, rigtig spændende i tiden, hvor Dalmors er tilbage. Jeg synes, der er alt for mange trænere, der har den her fokus, i stedet for at lade spillerne tage ansvar. Det er spillernes procentdel på banen, der afgør ting. Min holdning er, at vi er primært, det er i løbet af ugen, og så kan vi justere nogle få ting i kampen. Så står det med arbejde her nede for nede. Det er meget klart arbejde. En af de ting, som jeg siger, alle folk, som er med, kan ikke finde ud af at lægge op. Det var også det, jeg fik at vide, da hun kom til os. Og det, hun sagde, hun havde fået at vide i hele sin håndbøjning. Så vi gjorde hende til forsvarsansvar. Det synes jeg, hun har taget til sig. Jeg synes, hun har flyttet sig rigtig meget på det. Hun har den ikke nogle attitude ting, og det kan skræmme lidt, at unge spillere vil få ind, og den måde, som hun er på. Det er også en spiller, der har flere samtaler med i den tid, hun har været i klub. Men jeg tror på, at hvis man vil have alle kvaliteter, så skal man lade dem være, som de er, og så forsøge at præge dem på vej. Hvis jeg havde et baggrund, som jeg levede under det regelsæt, som vi havde til at starte med alle de her ting, så tror jeg, at jeg var stoppet efter formiddag, eller så, altså, så det var aldrig noget. Og på den måde tror jeg faktisk, at det er rigtig, rigtig vigtigt som træner. Og det har i hvert fald været med den gruppe af spillere, som vi har haft. Og det vi har søgt, det er de her piger, som dels ikke bare verbalt har en ambition, men de også har viljen til at blive efterlevet. Om det gælder en fysisk træning, eller håndboldtræning, den specifikke træning, kost, søvn, hvile, alle de her ting. Så vores opgave har egentlig, altså, at vi har søgt, hvis vi lige blev færdige, altså, den her med at give mig bold, give mig noget ansvar, at spillerne kan tage takstøj, og så via det her med at skabe bevidsthed omkring, hvad det er, deres agerende gør, så vi får forsøgt at rykke dem i den retning, som vi synes er bedst for helheden af holdet. Ja, god. Er det fedt? Nej, det er det ikke. Det er det ikke. Vi har haft en enkelt situation, for eksempel, som hvis den deltager sig, så kan man ikke være en del af fællesskab. Altså, selvfølgelig er der grænser, men jeg vil også sige, altså, det er jo det her. Der er nogen, der mener, at jeg er svært ledere, fordi jeg ikke bare satte på plads, og skulle bare med rette sig for det her. Og det er helt okay med mig. Jeg tror på, at hvis man ikke bliver sat sådan i en eller anden bås, så får du ikke alle hendes kvalitet. Og jeg er ansat til at blive håndboldkamp. Så derfor så går han. Men der er ting, som ikke er okay, og ikke kan ikke må gentages. Ja, men
man kan sige, helt ting er attitude ting. Jeg ved ikke om, altså der er ting, som man kan sige, hvis man kan se, at ting hele tiden bliver bedre, så er det svært, at jeg har mig falde på den del. Altså, det er jo ligesom, hvis der er nogen, der ikke formår at føle sig rent fysisk, hvor langt jeg står, så man kan se, at det rykker sig hele tiden, men det stadigvæk er det, man gerne vil have, hvor langt, hvornår falder ham. Altså. Og der vil sige, at der er sgu lidt lille smule mere langs, end jeg har været til. Eller en lille smule, hvis det er meget kendt. Ja. Jeg siger det her med, at I taltaler de der ting, og jamen, hvis der har været nogle attitude-problemer, er det så samtalen med dig og spilleren, eller er det noget, som I snakker om i hele gruppen? Det er samtalen med mig, spilleren. Og de tilfælde, hvor det er, de tilfælde, vi har haft, hvor det selvfølgelig har været behov for at inddrage hele gruppen, så er det jo talsat for det hele. Men når bevidstheden først er der hos den enkelte spiller, så oplever jeg ikke behovet for, at jeg skal fremstå som chef for dem alle sammen på den måde. Sådan som det ser ud fremtiden, det er, at vi ser, om vi kan finde noget mere aktivitet, vise nogle af de kort, nogle af de her ting, som vi arbejder med. Mere gærlighed. Vi vil gerne have den her, giv mig røg, jeg vil det. Så kigger vi på, hvor kan tempoet skrues op, uden at vi sænker kvalitet. Og så er det de her lærerkampe, vi vil gerne spille tæt på forsvaret, vi vil gerne vinde eller ind og have de her vandmænduelle bedst mulige evne. Og så har jeg den her vinde, der er bedre, også er helt ude, og det er forstået på den, det er tilgang. Det er ikke de her situationer, for så kan det ikke være så. De ting, jeg vil lige tage med mange, jeg vil sige, grundelementet af den måde, vi træner på, det her handler meget om intensitet, det siger sig selv. Puls, vi prøver hele tiden at ramme et niveau over, der hvor vi har lavet kampen. Med mange små spillere, og så spille mod større spillere, så handler det om at have kontakt og tæthed på de ting. Skabe bevægelse og have kontakt igen. Omstillingen til kontrakt, det vil jeg ikke lige bruge tid på gulvet her, men det vi har kigget allermest på, det er fra, at der bliver afsluttet, eller til, at der bliver dømt skridt, der bliver dømt løb, fra at hændelsen finder sted, til at vores målvogt, der står på bund, der skal vi finde flest mulige vinder. Det bedste eksempel, jeg kan give, det er, at de første seks kampe, der blev spillet i år, der er noget, som er toft ud og skubt til ud til Burgård, inden hun løb i kontra. Eller måske sidste år, der er en lyse ankommet til klubben. Så det her med at hele tiden at finde fra ikke at være boldbesiddende til at nu er bolden vores, der søger vi ikke at finde de her meter. Så omstilling til kontra, det er rigtig meget, det taler vi en stor del i. Hele spillet og ikke ret meget delt op. Tanken afstand til forsvaret, det her med at spille tæt på og spille hurtigt, der vi i stedet for at putte den enkelte spiller og træne individuelt hele tiden i mand-mandspillet, har vi lavet noget, hvor vi går og skal tættere på og har nogle regler om, at snart du har taget et skridt på tværs, så er det farligt, så skal du søge bolden. Om jeg kan få det til at løbe sin gang på det der, men vi synes faktisk, at det her det fungerer godt for at netop kunne spille det hurtige spil tæt på forsvarsspillet og få flere mand på det. Og så vil jeg sige, helt eksplosivt, vi laver rigtig meget spil til to mål og ligger tingene her. Jep. Spørgsmål. Til noget af det her. Nu er min sjov ikke så fint som Jakob sagde. Jeg fandt lige et billede her, hvis jeg sad rundt her. Det er lidt sjovt. Hvis det er ikke venstre, så har du et skridt, og så skal du stå på venstre og afløbe hold. Og så får vi, at vi skal være totalt i gang, når vi skal lave det komme, men du skal modsætte på venstre, så har du et skridt. Skal du overvære højt, men ligger og vinder det her med 1, 2, 3, så uanset hvor tæt vi er på, så skal I hele tiden ikke nå at tænke, skal jeg lave den film, skal jeg lave den her ting, men der træner vi her, at hele tiden må være i bevægelse af dig, der står på højre og venstre, 1, 2 eller 3 skridt. Så den del er lige taget,
Hvis I er klar, drenge, så må I gerne rykke ud. Det er 2 og 2 år fra hinanden, og bare begynde at kaste et sted. Hold bolden i gang i et rigtig højt tempo. Slip, slip, slip hele tiden.
Det kan vi spille. Thank you.
Ha ha ha.